Peter Færre, første hjemmekamp, 3-0-sejr. Det kunne vel ikke være meget bedre, eller kunne det? Jo, 4-5 eller 6-0 selvfølgelig, som den grøde fan vil sige. Nej, det var en fantastisk kamp for os at vinde 3-0 hjemme, og som jeg synes blev grundlagt på en næsten suveræn første halvleg, hvor at, vi får scoret på standardsituationer, som vi har snakket om i løbet af ugen, og stor ro til gælder for det, synes jeg også skal lyde, for at læse de situationer og forberede spillerne på det. Og så synes jeg også, at vi var farlige i kontraen i dag, fik løbet de meter, der skulle til på hjemmebane, synes jeg, ikke? Noget af det, I bliver farlige på, det er de såkaldte cutbacks, hvor der bliver lagt bolde skråt tilbage fra spillere, der kommer ud fra kanten. Er det noget, I arbejder specifikt på? Ja, helt klart. Altså, vi har snakket meget om det der med at finde roen i afslutningsøjeblikket. Det er jo en af de ting, jeg synes, der har været problemet. Er det der med, at vi stresser, når vi har gode muligheder eller afleverer, fordi vi ikke tør at tage ansvar. Og der synes jeg, vi var cool i dag. Der var lidt af det gamle nogle gange, hvor vi lige fedte rundt med den, men hvis vi overordnet ser på det, så var vi cool og fik skudt mange gange på mål, i stedet for at vi fik en omstilling imod. Så på den måde er jeg fuldt tilfreds med det, vi så i dag. Og Nicolas Mortensen får hul på bylden efter at have været meget tæt på de sidste par kampe. Det er vel ikke kun en forløsning for ham, det er vel også en forløsning for resten af holdet? Ja, selvfølgelig. Jeg synes, det er vigtigt, at holdet er i fokus, som du siger, men også for ham. Og det, jeg synes, der er vigtigt i den her situation, det er, at nu er jeg kommet til. Lad os stryge fortiden, lad os være positiv omkring, hvad han kan gøre, frem for at snakke om, hvem der har brændt hvad, og hvem der har gjort dårligt før. Det er nye tider nu, og derfor er det vigtigt, både holdet og os alle sammen tager lidt ja-hatten på, og kigger fremad og tænker, okay, nu kører vi det ud af, det synes jeg, han også viste i dag. Dit forsvar fungerede rigtig godt i dag, sad vi og blev enige om op på pressepladserne. Holm og Pascal spiller vel tæt på en fejlfri kamp. Det er vel også en gave at kunne arbejde med spillere, som står så stærkt? Jamen helt klart. Jeg synes generelt, at vi har et godt hold. Og jeg synes både dem og både TK og Olsen i dag spiller en disciplineret kamp. Og det var det, der var vigtigt i forhold til at kunne samle anden bolden op, og når de får lagt trykket. Og så synes jeg, at de blev aldrig rigtig farlige, Roskilde, fordi at vi fik lukket lidt de områder ned, som de ville udnytte. Og derfor trillede lidt til siden, endte med en lang, som jeg synes, vi havde styr på. Og der kunne jeg godt ønske mig, specielt i anden halvleg, at vi fik udnyttet endnu flere kontramuligheder, for der var masser af muligheder, som jeg så det. Og det fører mig så til mit næste spørgsmål, som er, hvad kan vi gøre bedre næste gang? Jamen det er, på hjemmebane skal vi gribe mere om bolden. Ja, simpelthen i anden halvleg. Det bliver vi nødt til. At når de presser, så skal vi finde de områder, der er. Problemet lidt kampen i dag blev, at vi arbejdede hårdt, forsvarsmæssigt hårdt i kontraen, og så slappede vi af, når vi havde bolden, kan man sige. Det var problemet for os i dag, hvor jeg godt kunne tænke mig, at også når vi har bolden, at der arbejder vi også. Der er ingen pauser i kampen. Hvis det er på bolden, jamen, så er det fordi, at vi har fået skabt lidt overtal og spillet modstanderen tynde. Men vi hvilede med bolden i dag, forstået på den måde, der havde vi ikke nok mod, og det skal vi have på hjemmebane.